Goddag alle sammen. Mit navn er Gorm Rasmussen. Jeg er Ph.D. i idræt og sundhedsvidenskab her fra Aalborg Universitet. Min kollega og mig, vi har udviklet et styrketræningsprogram, som skal reducere vedvarende smerter efter behandling for brystkræft. Det består af 5 øvelser, og dem har jeg tænkt mig at vise jer i dag. Øvelserne de køres i systematisk rækkefølge fra 1 til 5, og vi starter med squat til boks, som vi vil lægge ud med at vise her. Det du skal bruge, det er et rack og en stang, og så skal du bruge en kasse og måske et eller andet til at forhøje højden med. Og pointen det er, at vi sætter højden således, at det passer med, at når du sætter dig og rører den, så har du cirka 90 graders bøjning i knæet, og så rejser du dig op igen. Det der er vigtigt, det er, at du fatter stangen ens bredde begge sider. Om du har tommelfingeren over, tommelfingeren under, det betyder ikke noget. Så går du ind under den, klemmer skulderbladene sammen, lægger den godt op på nakken, sætter fødderne under stangen, kigger lige op, spænder i maven, løfter den fri, træder forsigtigt tilbage, indtil du er godt tæt på kassen. Hælene i skulderbredde, tæerne ud, kig lige frem, spænd i maven. Sætter du dig kontrolleret, så du har kontakt med kassen, og rejser dig hurtigt op igen. Det gør du 10-12 gange de første 4 uger, og det er sådan set det øvelsen går ud på. Den næste øvelse, vi skal kigge lidt på, det er en meget, meget klassisk øvelse. Gode gamle bænkpres. Alle unge mænds favorit. I ser den stort set hver mandag til max i samtlige fitnesscenter landet over. Hvorfor har vi så taget den med i et program til brystopererede kvinder? Det har vi gjort, fordi den er rigtig, rigtig god til at træne en funktion, som vi har observeret, der kan mangle i den her gruppe. Det vi har set i tidligere undersøgelser, det er, at den her gruppe kvinder, de kan have en nedsat styrke i bevægelsen, hvor man fører overarmen fra parallelt med gulvet, eller i det her tilfælde bare vandret ud fra min krop, og ind mod kroppen. Så en indadføring af armen. Og når man bænker, så starter man i bundpositionen med armen hernede. Som I kan se, overarmen fuldstændig samme udgangsposition. Og når vi presser op, så fører vi armen ind mod kroppen, så er altså en indadføring. Så den er rigtig, rigtig god til at træne lige præcis den funktionsnedsættelse, vi har observeret tidligere. Og oven i hatten, så aktiverer den rigtig, rigtig meget, meget muskelmasse i overkroppen. Den kan tilpasses stort set alle styrkeniveauer, og den kan trænes og progresseres langsomt over rigtig, rigtig lang tid. Med en lille smule instruktion, så er den meget, meget sikker, og du kan have den i dit træningsarsenal mange, mange år. God fornøjelse. Øvelsen her, den hedder en trap bar dødløft, og det gør den på grund af den specielle stang, som vi bruger. Som I kan se her, så er det en ramme af stål, og den har to sæt håndtag. Et sæt lave og et sæt høje. I projektet der har vi brugt de højeste, fordi det gør det lidt lettere at komme i en god position, og dermed også lidt nemmere at lære at lave øvelsen korrekt. Vi har taget den med, mest af alt fordi det, som den her gør rigtig, rigtig godt, det er, at den involverer sindssygt meget muskelmasse op. Så når vi er her og trækker, så trykker vi den fri med benene. Sådan der. Og sådan en øvelse som den her, den rekrutterer måske i omegnen af 200 muskler eller flere, hver gang du laver en gentagelse. Så vores hypotese her, det var, at hver eneste løft, det vil sende det stærkest mulige signal op til hjernen, i forhold til at frigøre alle de her stoffer i kroppen, som kan være smertelindrende. Den næste øvelse her, det er en øvelse, vi kalder for liggende bænktræk. Og det er en fremragende øvelse til at træne muskulaturen op mellem skulderbladene og ryggen sådan helt generelt set. Grunden til, at vi har taget den med i træningsprogrammet, det er fordi, at vi har observeret i et af de tidligere studier, at de brystopererede, som vi kiggede på, som vi havde inde i laboratoriet, de så ud til at mangle noget muskelstyrke i den bevægelse, hvor man flytter armen fra den her position og ud til siden. Og hvis man så prøver at oversætte det til trækbænken, så har vi lige pludselig en bevægelse, hvor vi starter med armen her, og så trækker vi op mod brystet og fører armen tilbage mod ryggen, det der vil svare til ud til siden. Så derfor har vi taget den med, fordi den er fremragende til at adressere den svaghed, som vi observerede tidligere i forskningsprojektet. Godt. Øvelsen her hedder en lat pulldown. Sådan en har de i en eller anden form i langt de fleste fitnesscenter. Kringlen til den, det er at få justeret puderne her til låret, sådan så det passer med, at når du sidder under den, så skal du have noget støtte, så vægten ikke får lov til at løfte dig fra sædet. Tilpas modstanden, så den passer til dit niveau, og så fatter du i første omgang med et overhåndsgreb. Her vil jeg anbefale, at du har tommelfingeren ovenpå, lillefingeren cirka på knækket, alt efter hvad greb du bruger. Sæt dig til rette, knæene godt ind under. Start med fuldt strakte arme og skuldre, og så trækker du hagen lidt tilbage,
og trækker den ned mod kravbenene og op til stræk igen. Ned mod kravbenene og op i stræk igen. Så enkelt er det. Så alt i alt så ser det ud til, udover at være et rigtig, rigtig sikkert træningsværktøj for den her gruppe her, så ser det også ud til, at det har smertelindrende effekter, hvis man gør det systematisk over en længere periode.